dein. Ja! Du må ikke gå fra mig. Prøv at høre. Jeg ved godt, hvad det er for nogle drenge, du hænger ud med. Jeg redder dig fra dem. Jeg er slet ikke psykopat. Det er for... Jeg vil da kun det bedste. Ad. La la la. Fuck, er du ikke død endnu? Nej. Det var virkelig en romantisk middag, vi havde, skat. Jeg elsker dig rigtig, rigtig meget. Ja. Det er fint, men jeg bliver altså lige hentet her akut lige om 5 minutter, så jeg bliver nødt til at smutte nu. Så hang der munter. Du kan sgu da ikke bare gå frem og virke betale regningen. Hvad lyder regningen egentlig på? 10.000 kroner! Hvordan fanden har du spist for 10.000 kroner? Hvem fuck i helvede spiser for 10.000 kroner? Hej! Jeg har ikke lyst til at vide, hvad der sker her. Jeg vil bare lige høre, om I er klar til at betale regningen. Ja, jeg sørger for regningen lige om lidt. Jeg skal bare lige på toilet, okay? Skat, du skal lige huske, at opvask, der skal tages. Åh, for helvede! Jeg gider ikke det her! Hey, skat! Der er altså også lige støvsugning. Ej, nu holder vi kraftedme! Mænd er fandme ikke bygget til det her. Nu håber jeg kraftedme ikke, det kvindemenneske kommer igen. Hey, skat! Gæt hvad? Der er skrald, der skal tages. Og der er også vasketøj. Jubi! Ja! Det er jo en kvindes arbejde, det her. Don't even think about it. Skat? Ja, mus. Vi skal lige have taget et billede til Instagram, for det her, det går bare ikke. Jamen, det tænkte jeg jo nok, når jeg lige så dig med den telefon der, og du har allerede taget 50 til din Instagram i dag. Ja, men nu er det ligesom 20 minutter siden, jeg sidste på. 20 minutter siden, for fuck's sake. Skal folk vide, når du sidder og skider, eller hvad? Nej, men min 16 følger skal altså opdateres til os. Din 16 følger? Ja. 16 følger. For helvede. Jo, fint. Godt, tag det billede. Okay. Godt, det var fint. Ej, skat. Men nu? Min næse, den ser altså lidt for stor. Hold nu kæft, din næse. Oh my god. Skal lige have nyt billede? Ja. Skal lige have nyt billede? Godt, det er fint. Det er mere end fint. Nu holder du kraftedeme. Nej, men altså, jeg så... Det er sgu da fint, det der! Nej, jeg så for tyk ud. Du siger for tyk... Brød, det er lige meget, hvad ja, fanden det skal... er for et billede, du tager, så ser du tyk ud. Vi skal lige have et nyt. Oh my god. Godt, det der, det er fint. Hvis du tager et billede mere, så er vi færdige. Men lyset... Det er for dårligt. Okay. Et nyt billede. Vi kan godt tage et billede mere. Ja. Men please lov mig, det bliver det sidste, eller så ved jeg ikke, hvad jeg gør. Ja, det bliver det sidste, okay? Godt. Godt. Det der, det er fint. Er vi enige? Prøv lige at se, hvor klart det er. Det er sgu da! Okay, det der, det er fucking grimt. Skat. Ja, mus. Jeg har da altså ikke sat. Ja, du uden eller bare, du er gravid, hold kæft. Jamen, babyen har altså lyst til kage. Åh, fint! Så går jeg ned og køber noget kage, Jesus Christ! Nu håber jeg fandme, at du er glad. Babyen har lyst til toast med peanut butter og Nutella. Hvad nu, hvis jeg ikke har lyst? Jamen, vil du forsømme dit ufødte barn? Nej, det vil det jo nok ikke. Jeg må nok hellere lave noget toast. Ikke et ord fra dig. Jamen... Babyen har lyst til at se den nye Adventures 3. Baby kan jo ikke se noget! Jamen, baby vil gerne høre lydene. Skat. Ja, mus. Vil du ikke godt lege gemmeleg med mig? Gemmeleg? Igen for 10. gang den her uge? Please. Okay. 1, 2... 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nu må du godt komme. Ja, du gemmer dig op i hemsen. Hvordan vidste du det? Jeg kunne høre, at du gik op af stien.
Og du har også gemt dig op de sidste 10 gange, så... Det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber, at I nød videoen, hvis I gjorde, så husk endelig at give videoen et like. Hov, undskyld, Emma. Husk også at tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. Der vil også være et link til Emmas YouTube-kanal, og jeg skulle også huske at linke til hendes Instagram, fordi hun gerne vil have flere likes ind på hendes billeder. Og følger, så vil jeg også gerne lige sige tillykke til alle konfirmander. Ja, stort tillykke til alle sammen. Det var 100% min idé, det der. Nej, det var ikke. Men i hvert fald tusind tak, fordi I så med, og så ses vi igen på onsdag.